I
Thank you.
Leaves together first with some fat and wax, and I'll be very careful with this ointment. Gentle weed is highly anesthetic and can lead to eyesight problems. And is that one of the best things? Yeah. I see. You're suffering from bad old days, you say. Yes. Then I'd recommend a dressing made from pulverized bird glue. No, don't get nervous now. Just a joke. Bird glue is the common name for the wonderful mistletoe. However, you need to know that mistletoe is highly anesthetic. I can affect the heart. Yes.
wrapped around to make the eye. But to get more material in the hammerhead, I'm forecutting it. Thank you.
Thank you.
That is him. Ska vi få den här europeiska vägen? Lad mig gøre det en gang til. Ja, lige præcis. Hvad er det femte?
Thank you.
Velkommen til Carl Christensens automobilforretning. Vil de vise i kataloget foran dem, hvilket automobil de vil høre mere om? Den gule skønhed her er en Citroën 3. Og selvom den fremstår som ny, er det faktisk en brugvogn fra 1925. Ja, det undrer mig slet ikke, hvis de har set en del af disse biler på vejene, for den er meget pålidelig. Hvis I er den første bil, der kører i bilen, der har fået en motsvarende Thank you.
om faren og dets for farens tid og senere. Af fritidsinteresser holdt hun meget af at gå i teater, gå til koncerter og var en rejselysten person. Hendes møbler, de stammede fra Aarhus, hvor hendes far og mor havde bestået i deres Aarhus. Hun var noget reserveret. Der var sådan en barriere om en lille kompil på hendes tår. Det skulle holde på den anden side. Hun var måske nok en helt ensom person. Men jeg tror ikke, hun havde været en fin snakke til sig. Jeg tror, det var en kan de jo passende skære tomaterne i skiver, og derefter i små stykker. På billedet, de ser hvordan. Så kommer vi først ærterne i det smeltede smør, og så er det tomaterne i stykker. Og så det stået der i mine 20 år. Og nu sidder her og tager sådan en lille cigaret. Så ventede man længe, kunne man være så heldig, så hvis sekretæren havde tid, fik man en kop kaffe og en småkage. Informationer om patienterne, snakke med patienterne, telefonerne, der ringe, journalerne, der blev skrevet, posten, og ikke nok på det. Centralt område i det her. Her foregik alt det private. Her spiste vi vores frokost. Her røg vi vores cigaretter. Og her blev der hver dag vasket instrumenter af. Men mine instrumenter mener jeg selvfølgelig her. Thank you.
strik. Jo, der var i hvert fald ligestilling i sådan et kollektiv her, i vores kollektiv. Der var ikke nogen, der var mere end andre, fordi bogen er skønt i hvert fald. Hvis man var noget mere end andre, så var det fordi, man var bedre til at citere Marx. Jeg husker overhovedet ikke, at de brugte sminke hos piger, og jeg husker heller ikke overhovedet, at jeg havde et par højhælede sko dengang. Det var, jeg tror godt, at jeg fik sat et feminint præg på min påsætning alligevel, også det, at det gik over os. Så var det garanteret ikke så meget, det var godt, men jeg var sikker på, at det var ikke det var forkert, og det var for meget. Jeg hedder Jørgen, jeg er gift med Lena. Lena mødte jeg ved tilfældighed hos nogle venner i Åbyhøj i Aarhus. Det var tilbage i 63, så i 1964. Det er også meget dyrt. Det er det, du har den til. Gør nu, hvad der bliver sagt. Så. Jo, det er gået meget godt. Vi er ved at lave det der balkongitter til den store villa ude ved fjorden. Det bliver rigtig godt. Vi skal også have nye gelænder til trappen udvendigt. Tegningerne, de er lige godt. Der er godt nok mange krøller på. Det er sådan en gammel.
vinkel. Så nu sidder man her med røven mod forhanden. Så giv mig dog 5 minutter. Bare 5 minutter. Der er ligesom nogen herinde. Det er derfor, at døren er låst. Nej, han sendte vel en mand rundt, der skulle syne, hvordan det gik med de her sendninger. Thank you.
Kom bare, der er plads til 10 tyre til mange, mange flere. Sådan, kom indenfor. Please enter. Kom. Historien om den aarhusianske biskop Jens Iversen Lange. Jens Iversen Lange kom fra en stor dansk adelsslægt. Vi førte tre røde roser i vores våbenskjold. Jens Iversen Lange blev første gang omtalt i kilderne, da den 1424 indskrives i universitetet i Roskilde. Soldater og krigsfolk, de er de rene djævle.
instrueret til at fremvise det ypperste, de kunne præstere. Det skulle være så stort som muligt, og der blev ikke sparet på noget. Det imponerende store udstillingsområde lå mellem Sydhavnen, Dalgas Avenue og Tangkrogen, hvor udstillingens mange smukke hvidmalede træbygninger gav den til navnet. Vandt de som de første i verden VM mod standarddans og latin, dengang både parret i Odense. Vi vælger at tage til Aarhus.
musikken. Det er vores århundredes musik. Og det er Amerikas bidrag til musikken over hele verden. Og det synes jeg, vi skal være Amerika taknemmelig for. For det er ordentligt musik. Simpelthen.